Lene, tak fordi jeg måtte komme til Vi i Himmerland, ikke? Jo, Vi i Himmerland. Ja. Vi er på Himmerland Golf Resort, hvor jeg bor lige nu. Og du er ude at arbejde? Jeg laver landmænds og kærlighed, og vi har en landmand til at bo. Lige herude sted. Jeg er faktisk rimelig... Ja, man kan faktisk lige dufte. Han er svinebunden, så det er... Ja. Han har kørt ejle i dag, så... Ja, nej, det har han ikke. Han har været... Han har arbejdet jo. Han er jo i gang med at date. Han er travlt. Han har slet ikke tid til at komme ud i stallen. Nej. Men han bor... Jeg ved ikke, hvad der er nord, syd, øst, vest her, men han bor her sted i nærheden. Og hvad sæson er vi på nu med... Jamen altså, hvis vi tæller udlandet med, så er vi på 8. Og ellers er det 7, hvis det er i Danmark. Nej, du var også i Australien. Ja, Australien og Uganda og Portugal sidste år. Og du kender jo mig, Niels, jeg er virkelig, virkelig ikke særlig god til at flyve, og det er ikke blevet bedre. Så er der altså langt 3 gange rundt om jorden, vil jeg sige. Ja. Og du blev bidt af en slange? Og... Jeg blev bidt af en slange, ja. Og derfor så har jeg også fået mig... Jeg har stadig sådan et par hugtænder der, ikke? Ja, og en slange her, som jeg fik lavet i Sydney, da jeg var blevet bidt. Og er det simpelthen, som den så ud, eller er den... Nej, ikke lidt mere. Ja, lidt mere. Den er lidt mere fredelig, den her. Den anden var lidt mere hissig. Lene, fedt, jeg måtte komme. Nu skal du prøve at høre, det er jo Men's Health Week. Det så jeg faktisk godt lige. Jeg var lige nede i Aars i byen, og det stod simpelthen nede på apoteket. Men's Health Week. Nemlig. Og så var der alle mulige vitaminer og sådan noget. Ja, så vi har simpelthen 1 uge om året, hvor vi sætter fokus på, at mænd, de er nogle skravl, og de dør alt tidligt. De fejler alt muligt mærkeligt, og vi har en overdødelighed, når det gælder. Altså ligegyldigt hvad, vi bliver ramt af sygdom, og vi bliver mere ramt end kvinder. Men når vi så bliver ramt af dem, så dør vi også meget nemmere og mere end jer kvinder. Vi har jo også stadigvæk en gennemsnitsalder, som er på 79, du er på 83. Er vi på 83 også, kvinder? Ja. Og det uhyggelige er så, hvis vi begynder at ryste i statistikken og kigger på ufaglærte mænd, mig selv inklusiv op til 3 år, altså lavt uddannet, så står der altså endnu sløjere til, og endnu værre, hvis vi så ingen kone. I må få jer en kone. Ja, det kan være, at det kan være en hjælpepakke, vi kan få hjælp til at få en kone. Ja. Men nu skal du høre, det konceptet er egentlig ret simpelt. Den har jo, det er jo en stafet, en ølstafet. Ja. Og du kender jo ølstafet, der plejer man jo at skulle løbe og drikke. Ja, men den her gang er det egentlig helt simpelt. Den kommer fra Mads Christensen, som jo sad i Tuberhavn og fortalte mig om, hvordan han havde det lige der, hvor han er i livet nu. Og han åbnede jo sin øl med sit Rolex-ur. Ja, det så jeg godt. Yes. Jeg har lavet... Men jeg tænkte, du er ikke sådan... Altså jo, du er også Rolex-pigen, men jeg tænker ikke, du er sådan er rigtig Rolex-pigen. Nej, det er jeg faktisk ikke. Så jeg tænker, du er sådan mere klassisk, godt gammeldags ur. Ja. Det er mit væg-ur, jeg har taget med her. Så jeg tænkte, kunne du ikke bare lige starte med at vise, hvordan man åbner en øl? Med et væg-ur? Med et ur. Altså, jeg er jo fra havnen, Niels, ikke? Så jeg burde kunne gøre det her. Det tænker jeg. Jeg synes, jeg har åbnet med mange sjove ting i mit liv. Jeg tænker også, du har fuldstændig styr på det. Jeg åbnede både øen og uret. Ja. Sejt. Skidegodt. Ja. Jamen, kan du åbne en til mig også? Jeg har haft det bedre, det her. Så vil jeg rigtig gerne skåle med dig, nemlig. Fordi, jamen, det vil jeg gerne. Jeg tror måske bare lige... Ja. Altså, jeg tror lige, at tage rammen her op. Altså, bare pas på, at du ikke skærer dig nu, kan jeg se. Den ser... Ja, det går mig. Godt. Den kan den ikke. Jeg tager den her. Godt. Pas på glasset. Det, jeg tror, det er plastik. Godt. Altså, vi starter godt ud her. Jeg splitter det, du har fuldstændig. Men det her, det er fuldstændig, som jeg havde håbet det. Du har fuldstændig styr på det. Værsgo. Og nu kan vi endelig skåle. Skål. Skål. Og den er godt, den her. Der er kommet en del citrus i. Synes jeg. En dejlig sommerøl. Og igen, vi serverer kun alkoholfri øl i Alderens Univers. Egentlig fordi, at mænd nok også har lidt en tendens til at drikke lidt mere, end kvinder har. Men også fordi, at der er sket rigtig meget nyt på alt det der, så der er kommet masser af gode smager på. Og så er der jo faktisk kun 50% kalorier i en almindelig øl. I sådan en her, i forhold til en almindelig øl, er det selvfølgelig meget godt. Så hvis man vælger den hver anden gang, så sparer man jo lidt. Så kan man jo spise mere dessert, hvis det var det, man var til. Hvis det var det, man var til. Nu skal du høre... Vi går straks videre til udfordringen, fordi Mads han var jo så kæk og sad der i havnen og sagde, at du nok højst sandsynligt ville åbne en øl med dit landlige brand med en høtyv. Fordi sådan har jeg jo altid taget. Så jeg har simpelthen lige været hen i din bil og hente din egen personlige høtyv. Så jeg tænker, hvordan er det nu, du egentlig åbner øl med høtyv? Jamen det må være med skift. Jamen jeg er bare spændt. Jeg er mere bange for, altså, fordi spidsen, det ved jeg sgu ikke rigtigt, om man... Nej, altså, nu får vi lægge høbsyv heroppe, ikke? Så kan det gå helt galt. Okay. Ja. Det er rigtigt, sådan. Det var fandme styr på. Jeg er jo fra havnen, ikke? Altså, udfordringen bestået super, super godt. Nu er jeg jo 2 øl. Ja, men så skåler vi bare igen. Okay, så er den
Nej, men Lene, helt seriøst, vi dør jo om, hvad kan man sige, alt for tidligt, og jeg er jo kommet i en alder nu, hvor jeg synes, mine kammerchukker, de dør ikke, men de begynder at få de der gule lamper, og de får sådan nogle advarsler og sådan noget. Livsstilssygdom. Ja, diabetes, en forhøjet blodtryk. Jeg ser rigtig mange patienter i min hverdag som fysioterapeut, som jo ligesom kommer ind og har ondt i ryggen, tror de, og det har de også, men de har saftsusen også mange andre problemer. Nogle gange, så prøver min kone jo at hjælpe mig til at være en lille smule sundere. Jeg synes ikke, det lykkes sådan, hvad kan man sige, så godt. For eksempel, hvis jeg kommer hjem en mandag, og jeg synes, jeg trænger faktisk til en øl i dag. Det er lige den mandag. Jeg normalt drikker jo ikke mandag, men lige den her mandag, der kunne jeg godt tænke mig en øl. Når jeg så er henne i køleskabet og nærmest bare lægger an til at åbne den, så springer pladen lige pludselig op og råber, hov, hov, hvad skal du bruge en øl til på en ganske almindelig mandag? Ja. Og så er jeg så dum, og det tror jeg mange mænd er, så er jeg sådan lidt, jamen ved du hvad, jeg skal ikke bare have en øl. Nu skal jeg have... Nu skal jeg have fem øl. Nu skal jeg have kraftigt med alle ølene og den store skål med peanuts. Og så sker det modsatte jo egentlig af, hvad du egentlig måske med kærlighed egentlig gerne vil sige til mig, hov, er det nødvendigt, og hvorfor lige det? Hvorfor er vi så dårlige til at hjælpe hinanden, kvinder og mænd, omkring sundhed? Altså, vi er jo nok lige så forskellige, tror jeg, i vores parforhold, som der findes mennesker på jorden. Men jeg tænker, at vi alle sammen sådan helt grundlæggende har lyst til at bryde regler, der bliver sat op for os. Så har jeg det i hvert fald selv. Altså, jeg trives meget dårligt i meget faste rammer, og kan egentlig meget bedre styre og spise sundere og lade være med at drikke så meget alkohol og alle de der ting, hvis der ikke er nogen, der har fortalt mig, at jeg ikke må det. Og jeg tænker, at nogen af jer mænd, ved jeg ikke, om det gælder for dig, Niels, godt kan blive sådan lidt Rasmus modsat, hvis man får at vide, at det skal du ikke. Så det skal du overhovedet ikke bestemme. Det kan Anders også godt finde på nogle gange, vil jeg sige. Ja. Så derfor så tror jeg, at tricket i hvert fald i mit forhold derhjemme, det er at lade være med at prøve at bestemme over hinanden. Ja, det er sådan et generelt princip. Ja, fordi der sker jo ikke noget ved at drikke den der øl på en mandag. Altså, hvis det er den mandag, man har behov for at drikke den øl. Fordi alting med måde jo, kan man sige. Ikke? Altså, hvis man har haft en rigtig lortedag, for at sige det. Eller hvis man bare har brug for at sætte sig alene og kigge ud over landskabet og drikke en øl, så sker der jo ikke noget ved det. Nej. Jeg skal bare ikke gøre det hver dag. Nej. Og den smager også, men den smager bare røvdårligt, når man lige har fået den der ting. Og det er jo egentlig ligegyldigt, om det er dig, der gør det. Det kunne også være en læge, altså, fordi det synes jeg jo egentlig også. Jeg tror egentlig, mange mænd, det kan vi jo se, de går desværre ikke til læge, som I gør. Og når de går til læge, så kommer de desværre lidt for sent med problemerne. Men det er jo også fordi, at per definition, når jeg går ned til en læge, så ved jeg godt, hvad jeg får, ikke? Jo, og så får du formaninger. Ja. Lad være med at gøre det. Ja, og du må ikke gøre det, og husk det, og det bliver jeg ikke motiveret af. Altså det bliver jeg måske snart tværtimod, så holder jeg mig egentlig så lang tid væk, og det er jo forfærdeligt, at vi på en eller anden måde med sundhedsretorikken faktisk ikke rigtig inkluderer mænd, fordi de få gange, når jeg så ringer dernede, så kan jeg jo heller ikke, hallo, der er jo ikke nogen, altså. Du skal bestille en tid online. Ja, der er jo ikke nogen, de melder mig jo ikke. Nej, altså. Nej, de vil der ikke. Nej, så bruger jeg lige 14 dage mere på at se, om blødningen den stopper. Om det går væk af sig selv, ja. Lene, bare lige her til slut, hvad kan man sige, fysisk aktivitet, ja. Det er jo det er jo nærmest, altså hvad kan man sige, vi sidder med så meget viden i dag, det er helt vildt, altså hvor meget viden vi ved, hvad vi kan behandle af sygdomme, hvad der sker af fantastiske ting med kroppen, hvis vi både lige får pulsen lidt op og måske lidt styrketræning, det er helt vildt, altså hvor meget vi ved, det virker. Og derfor så er det også helt absurd at se, hvor lidt vi egentlig bruger det, altså, og hvor få danskere, der egentlig bruger det. Hvad gør du med motion og træning? Jeg gør faktisk lidt forskelligt. Altså, jeg kan rigtig godt lide at gå. Jeg kan også godt lide at løbe, men det kommer an på, om jeg har nogle møder, jeg skal holde, så plejer jeg at tage dem gående. Og så, hvis jeg alligevel skal snakke meget i telefon, så i stedet for at sidde og tale i telefon, så går jeg en lang tur og taler i telefon. Mm. Og så inden man får set sig om, så man jo gået 10 km, ikke? Ja. Så det kan jeg godt lide, og så altså prøver jeg at indlægge noget leg med ungerne, noget styrketræning og noget det ene og det andet, når jeg er derhjemme, men det kan være lidt svært, når man er på landevejen, som jeg er her. Mm. Så prøver jeg simpelthen bare, at nu har jeg sådan et ur her, ikke? Og så prøver jeg at holde øje med, om jeg kommer over de der 10.000 skridt om dagen. Og hvis ikke jeg gør det, så prøver jeg at gå en tur, inden jeg skal sove. Så jeg gør. Ja. Jamen Line, tak
fordi du lige gav dig tid her mellem alle optagelserne. Og vi har jo kendt hinanden i mange år jo. Det har vi, ja. Ja, og så mødtes vi lige her Himmerland. I Himmerland. Yes, ja. Dejligt. Og tak for din gode råd, og altså imponerende, hvad du lige hæver op af. Kan du ikke lige prøve at se en af lommen? Åh, jo, men jeg tænker da, skal vi ikke bruge spidsen så? Er det ikke? Jo, prøv det. Ser det ikke lidt farligt ud? Og du laver ikke den der, man lavede i teenageårene, hvor man hakker den ned i, og så er det surer ned i, ikke? Du nødte den her, at ligesom, du gjorde, ligesom du gjorde. Ja, og sådan, det er så. Ja, tak. Sådan der. Jo, jo. Men så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil slutte med at overrække dig den store hørtyv igen tilbage til bilen. Jeg er glad for, at jeg har jagttegnet, og så kommer den her i bilen. Hvor du åbenbart den ligger klar. Så med det, så vil jeg bare gerne sige skål igen, ja, og rigtig god sommer, og i lige måde. Og håber, du kommer i mål med alt, alt landmandsidyllen. Må det ikke? Skål. Er de gode, de her?